Den bedste i verden? Ja. Højere. Vil du være den bedste i verden? Ja. Vil du være den bedste i verden? Ja. Godt. Så er det dernede i midten. Nu! Er det det? Ja. Hæ? Der er et lille land. Det starter med D. Det slutter med K. Og det fjerde og sidste bogstav er M. Før M kommer N, men der er ikke noget C. Og heller ikke noget O. Men det er vores hjem. Det er sted, hvor vi holder til. Landet uden B. Dyrker vores sport. Den der starter med C. Det er curling. Det er et brandsjovt spil. Vi vinder igen i år. Vi kaster med sten og fejrer med koste. Vi giver hvad vi har til ære for vores land. Vi kaster med sten og fejrer med koste. Vi vinder ikke hver gang, men vi sigter så godt vi kan. Hvis en modstander stiller op og tror at hun skal vinde, så slukker vi hendes sidste håb. Vi besejrer hver en fjende. Vi knuser dem og ydmyger dem. Vi vinder igen i år. Vi kaster med sten og fejrer med koste. Vi gør hvad vi kan for de danske curligans. Oh yeah. Vi kaster med sten og fejrer med koste. Men vi sigter så godt vi kan. Oh yeah, yeah, yeah. Vi kaster med sten.